Jeg siger velkommen her igen til Banxiang. Bag ved vores museum har vi valgt at lige tage ned og besøge et tempel, Pia. Hvordan er vejret her i Thailand i dag? Det er lidt overskyet, men det er lummert. Okay. Og der kommer en lille by i ny og næ, men det er dejligt frisk. Det er dejligt frisk? Ja. Vi har de her små dejlige lysthuse. Det er jo symbol på hvil. Og thaier er jo en ting, de er gode til, det er hvil, så det ved vi jo. Vi prøver at gå lidt frem her. Vi er kommet ud til det her tempel, der er bygget som en lotusblomst. Står lige her midt i billedet. Det er simpelthen bare så flot for øjnene at kigge på. Og vi prøver at gå lidt henad her og se, hvad oplever vi, når vi kommer frem her. Det her område her og den tur, vi er på her i dag, er også typisk en tur, som er med i vores Ture i Saren-katalog. Og der er det rart, at det er sådan lidt overskyet her i dag, så man ikke står for sol lige ned i bæret. Der er det faktisk udmærket, at det er lidt, hvad skal man sige, overskyet og dejlig temperatur. Og dejlig gangstier og parkanlæg har de her i templet. Og vi kan se her, de har lavet sådan en lille område her, hvor man kan købe det fiskefoder. Her kan man tage en pose, så smider man 10 baht op i bøtten der. Det ved jeg ikke. Pia, skal du prøve? Og Montana har vi også med her. Montana. Er vi godt tilfreds med udflugten, Montana? Ja, vi har været på landet, du. Vi har været på landet, ja. Vi har kørt lidt for wrong, men det var hyggeligt. Lækkert. Men det her, det er jo fantastisk. Hvad er det for noget, vi har? Vi har jo masser af fisk her, ser vi. Det er abbor og gedder. Det er da gedder. Det er sgu da små gedder, er det ikke? Det er da godt gedder. Der er to poser, ikke? Jo. Området her er jo helt fantastisk. Så skal de sørge mig med her, Montana, når du tager den ene og putter. Åh, oh, det var fordi, de fik hele posen. Så, de små fisk. Så smid hele muligheden ned, så du bare så løjer. Høj, hvor er de flotte. Ej, nu er de store flotte. Så er den væk. Der var ikke mange. Jeg fik noget at spise der. Pia, hvad oplever du? Jeg oplever så meget, så når jeg kommer hjem senere i dag, så puha, så er det, man synker tilbage og begynder at tænke over, hvad der egentlig sket i løbet af dagen. Det er ikke så tårligt. Allerede bare, hvad vi har. Nu har vi været på museum, og vi har været ude på land, og vi har set gamle huse. Nye huse. Det er meget spændende, den kontrast, der er her i landet her. Kan du godt lide at være i samme område af Thailand? Ja, det kan jeg bestemt. Hvad med Montana? Hvad siger du til? Jeg ved, du er jo vant til at være et sted, hvor der er mange turister og strand og restauranter og udlændinge og i det hele taget. Hvad siger du til at være i samme område, hvor man ligesom kører en anden stil af livet? Det er dejligt fredfyldt. Meget. Det er stille og roligt. Det er godt nok. Ja, meget. Yderst tilfreds med. Derfor har vi også valgt her i dag at tage ud til et sted, hvor der også er meget fredfyldt, og det er lige nøjagtigt her, hvor vi har tempel, der er lavet ligesom en lotusblomst. Det vil vi prøve at gå og kigge på, derfor vil jeg lige holde en lille pause med at filme herfra, og så siger jeg velkommen tilbage om lidt på gensyn.